Hej, jeg hedder Per. Jeg er administrator i kontoret på Gammel Torv, som er kontorfællesskabet, der ligger i bygningen heroppe bag os på øverste sal. Der skal vi op og kigge nu. Her kommer en af Danmarks ældste elevatorer. Det er et fint lille krydderi på velkomsten til kunder, eller når du selv møder på arbejde om morgenen. Så kommer vi op, og det her er lokalerne, og i begge ender af lejemålet, der er der nogle kontorer og et åbent kontorlandskab, som vi skal kigge på. Det fungerer sådan med et åbent kontormiljø, at man får en fast plads, og til det der hører bord, stol og et skuffedej, så man kan pakke sine ting væk, når man forlader arbejdsdagen. Vi har sådan et område, hvor man kan tale i telefon, hvis man ikke vil forstyrre de andre. Der er lydisoleret, sådan så at det meste af lyden fra telefonsamtalen bliver observeret. Lige nu der er vi i vores lounge/flex kontorpladsområde. Det betyder, at vi har nogle flexpladser, hvor man kan købe ind på en plads ved blankebordet her. Det er for de folk, som ikke bruger deres kontor hver dag, men som kommer en gang imellem. Og så har vi også efter klokken 4, så bliver det til lounge, hvor man kan tage og spille bordfodbold, hvis man har et eller andet, der skal afgøres fra tidligere på dagen. Vi har 3 mødelokaler i lejemålet. Det ene det er til Skype-møder, det andet det er til små møder, og det tredje det er vores tårnrum i ejendommen, som er til de lidt større møder. Der er også en relativt god udsigt herfra. Så kommer vi til kontorets køkken. Det er her, vi spiser vores frokost, når ikke vi gør det ude på terrassen. Vi er også så heldige at have en lille terrasse tilknyttet lejemålet, og når man sidder herude, er man sjældent i tvivl om, hvad klokken er.